Her kommer lige et strikkefif. Der er rigtig mange strikmodeller, der i dag bliver strikket oppefra og ned. Og det giver en masse sjove udfordringer undervejs, men lige til at løse. Men en af de ting, man kan slås med, det er, når man lukker kanten af forneden, som det sidste nede i ribborden. Så er det jo en aflukket kant, hvor man normalt, når man strikker nedefra op, så er det en opslået kant. Og det er så svært at få en aflukket kant elastisk. Tit så står der i mønster, luk løst af. Og hvad er løst? Og kan man være lige så løs på tråden hele vejen rundt ved alle maskerne? Det er sådan lidt diffust. Så nu skal jeg prøve at vise jer et fif til, hvordan man kan få en pæn, elastisk aflukning. Først vil jeg lige vise jer den helt almindelige måde, vi plejer at lukke af på. Hvis vi skal lukke løst af i rib, jamen så lukker vi jo af med, hvor vi strikker masken, som den er vist, ret og vrang, og trækker den foregående maske over. Det her, det er den måde, vi altid har lukket af på i rib, og som kan give en mere eller mindre stram kant. Vi lukker lige af hele vejen hen ad pinden her, så vi har noget at sammenligne med. Og det der med at lukke løst af, jamen det er lidt diffus. Altså hvor meget skal vi slippe på tråden, og kan man holde den samme løshed hele vejen rundt på projektet? Sådan her. Nu kan vi straks mærke, hvordan kanten er blevet lukket af. Så vi har sådan en kant, der hopper og danser lidt, fordi den er lukket af i ret og vrang, og den har en begrænsning i, hvor meget den kan strække ud. Så er jeg klar til at vise jer den elastiske afslutning. Vi har stadigvæk her et ribstrikket stykke, og ved den elastiske afslutning, der skal vi også igen strikke maskerne, som de viser. Så om det her er i rib eller i glat strik, det er den samme måde, man laver den elastiske afslutning på. Strik masken, som den er strikket på foregående pind. Vi starter med at strikke to masker. I det her tilfælde en ret og en vrang. Så har jeg to masker på højre pind. Så sætter jeg venstre pind ind i de to masker. Og med højre pind strikker jeg en ret igennem. Så har jeg en maske på højre pind, strikker næste maske, sætter venstre pind ind og strikker en ret, sådan her. Næste pind eller næste maske er en vrang, venstre pind ind og en ret. Og sådan fortsætter vi hele tiden med at have to masker på højre pind og en ret. Og på den måde får vi altså en meget mere elastisk afslutning. Vi kan allerede nu se, at vi får en flot kant herop, og den har meget mere evne end den anden afslutning. Vi strikker lige hele pinden hen. Så vil vi nærme os sidste maske.
Sådan her. Og på den måde her får vi altså en kant, der fuldstændig følger ribben. Og en fin lukket kant heroppe på toppen. Så meget mere elastisk afslutning, end vi har i den lukkede kant her, som har en begrænsning, der ikke kan strækkes ud her. Så på den måde får man lavet en flot og elastisk aflukning i sit strikketøj. Så bare gang i pindene og få det hele prøvet af.